Når det er sommer, så begynder frugterne og bærene at være klar til, at vi kan konservere dem. Her har jeg tænkt mig at damhenkoge fersner og nektariner. Fersner og nektariner fungerer på samme måde i forhold til henkogning, så der er ikke nogen forskel, og de kan sagtens blandes. Jeg starter med at skære mine fersner og nektariner i halve, så jeg kan fjerne stenen fra dem. De her er sådan lige på grænsen til ikke at være helt rigtig modne endnu, så stenen er lidt svær at fjerne fra nogle af dem. Det bruger jeg en kniv til at hjælpe mig med at passe på, fordi det kan godt være, at de smutter, og så kan man skære sig selv i fingrene. Det har man selvfølgelig ikke lyst til. Når jeg henkoger fersner og nektariner, så gør jeg det for at undgå at købe dem på dåse. Ikke at jeg har noget imod dåsefrugt. Dåsefrugt er super lækkert. Jeg kan bare godt lide, at tanken om, at den frugt, som jeg spiser og som mine børn spiser, er frisk og uden en masse tilsætningsstoffer, og så ved jeg præcis, hvad det er, vi spiser. Og det smager jo altså bare bedre, når det er hjemmelavet. Det kan man jo ikke rigtig komme udenom i forhold til dåsemad versus hjemmelavet mad. Derudover så spiser vi rigtig meget frugt herhjemme, både frisk og dåse, og det er bare lækkert at have det stående på hylden og vide, at det er friske sommerfrugter, som er blevet brugt til at lave de her glas med. Når de alle sammen er skåret i halve, som I kan se her, så har jeg en skål med vand med citronsaft i. Det gør jeg for at undgå, at de bliver misfarvede, mens de ligger og venter på, at de skal videre i processen. Så er det bare om at fortsætte med at få fjernet stenene fra alle frugterne. Og når alle frugterne er udstenet, som de er lige om et øjeblik, så skal de blancheres i kogende vand, og vi blancherer dem i kogende vand i 1 minut, for at skindet kan løsne sig så meget, så det er nemt at få af. Skindet er vi ikke interesseret i at have med, når vi konserverer dem, når vi henkoger dem. Det er ikke specielt lækkert, vi vil egentlig bare gerne have den rene frugt. Så 1 minut i kogende vand. Det her vand var ikke helt kogende, men det gik alligevel. Når de har ligget i det kogende vand i 1 minut, så skal de over i et isbad. Den temperaturforskel, der er fra det kogende vand til det iskolde vand, gør, at skindet løsner sig fra frugten. Det er samme princip, man bruger, når man skal fjerne skind fra tomater, for eksempel. Det virker også på de fleste frugter. Skindet på frugterne skal gerne være så løst efter behandlingen i kogende vand og isbad, at den er nem at pille af med fingrene. Man skal helst ikke være ude i, at man skal bruge en kniv eller en kartoffelskræller, selvom man selvfølgelig sagtens kan det. Man kan sagtens springe hele den her placeringsproces over, og så bare skrælle det med en kartoffelskræller eller med en kniv, hvis det er det, man er ude i. Den eneste forskel er bare, at man vil skrælle noget kød af med, også i stedet for kun skindet. Og jeg kan godt lide synet af de flotte fersner, der ligger nede i glassene, når vi skal spise dem også. At de ikke er skrællet, men at de er blancheret og har fjernet skindet kun. Så det er noget af et arbejde. Først skal de skæres, så skal de blancheres, så skal de pilles, men resultatet er virkelig det værd. I denne her opskrift har jeg valgt at bruge en medium sukkersirup. Det vil sige, at jeg laver en sukkersirup af 1 kilo sukker, som er opløst i 2 liter vand. Man kunne sagtens have lavet en mildere sirup eller en stærkere sirup. Man kan vælge lidt, hvad man vil have. Man kunne også i teorien have valgt ikke at bruge sukker, men vælge en anden form for sødemiddel i stedet for. Udfordringen ved ikke at tilsætte sukker er, at selvfølgelig har sukker en konserverende effekt. Det betyder ikke så meget, når vi henkoger i forvejen. Men sukker er også med til at bevare farven og smagen og udseendet i forhold til, hvordan frugterne ser ud, når de har stået et stykke tid på hylden. Jeg har valgt at bruge krukkeglas til de her fersner og nektariner. Det har jeg, fordi krukkeglas har en lige glaskant, og jeg kan godt lide, at fersnerne og nektarinerne er nemme at få ud af glasset igen. Havde jeg valgt at bruge et glas med en glashals eller en flaskehals, eller hvad vi nu skal kalde det, så kunne det have været svært at få de store stykker frugt ud. Havde jeg skåret frugten i mindre stykker, havde det ikke betydet så meget, om det var krukkeglas eller glas med en hals på. Så jeg fylder bare mine fersner i, så godt som jeg nu kan. Propper så mange ned i, uden at mase dem selvfølgelig. Og så fylder jeg op med sukkersirup efterfølgende. Jeg sørger for at holde ca. 2,5 cm luftrum, måske lidt mindre, 2 cm luftrum fra væskekanten op til glaskanten. Og så tørrer jeg alle glaskanterne med en fugtig klud. Den er bare fugtet med vand. Man kunne godt have brugt eddike, men det er ikke så relevant. Når vi ikke skal trykhenkoge, så er det fint nok bare at gøre det med vand. Alle lågene bliver skruet på, de bliver strammet, ikke med alle mine kræfter, men nok til, at de sidder fast. Og så skal glassene egentlig bare ned i gryden. Det her er damphenkogning.
Og når man damphenkoger, så udnytter man, at vandet fordamper til at konservere, i stedet for at det koger. Det giver samme resultat, fordi den varme damp har også 100 grader, ligesom det kogende vand har. Men man kan kun damphenkoge i en trykhenkoger, som jeg har her, hvorimod man kan vandbadshenkoge i en hvilken som helst gryde. Damphenkogningen starter, når låseventilen løfter sig, ligesom den gør her, som I kan se. Og når den gør det, så sætter jeg tiden for damphenkogning. Damphenkogningstiden er den samme som for vandbadshenkogning, og for de her fastener i under halv liters glas er tiden 25 minutter. Når tiden er gået, så slukker jeg for varmen. Det gør jeg her. Og når jeg har slukket for varmen, så går der ganske kort tid, så falder låseventilen. Og når låseventilen er faldet, så venter jeg lige 10 minutter, hvor det får lov til lige at dampe af, inden jeg løfter låget på gryden. Efter 10 minutters afdampning, løfter jeg låget af gryden. Jeg sørger for at vende låget væk fra mit ansigt, for der er stadig meget damp inde i gryden, og det har jeg ikke lyst til at få op i ansigtet. Jeg trækker glassene op med en glastang, som I kan se her, stiller dem på et håndklæde. Det kunne også have været et viskestykke, det er faktisk lidt lige meget, hvad I sætter det på. Bare I sætter det på et eller andet, der ligesom isolerer bunden af de meget brandvarme glas mod den potentielle kolde bordplade. Glasene må ikke få et kuldechok, så det er vigtigt, at de står på noget, der isolerer. De står med lidt mellemrum, fordi de skal have lov til at afkøle naturligt, så de må ikke stå for tæt og stå lummerlune i vandet. Så derfor skal de bare stå med lidt luft omkring sig, så de kan afkøle naturligt. Her står de næste 30-60 minutter, mens glasene forsejler helt naturligt, så låget siger klik, det er kliklåg. Så jeg er helt sikker på, at der er en forsejling i alle glasene. Det var det for denne gang. Tak fordi I så med.